Det er sådan noget perfekt soft, eller hvad? Det er bare lige fyldt op. Ja, det er det. Det er alt for vildt, det her. Åh, jeg slår en skid. Hvorfor puttede de den ikke ned i, som jeg sagde? Fordi de gøjs. Jo, gøjs. Tjek, at der ikke lige er nogle biler, Fred. Hva? Vil jeg tjekke, at der ikke er nogle biler? Det er der ikke. Ja, jeg skal snakke lejder. Du tjekke til, om du tænder, bro. Vi står egentlig ikke sådan, men væk. Nej, jeg synes, vi står lidt tæt på. Han er her.